Og så lidt gaming ammunition, det er mig Steffen, og velkommen tilbage til Assassin's Creed Syndicate. Og vi skal gå i gang med den næste mission. Jeg vil lige vise jer, når vi er færdige med den her fast travel, så vil jeg lige vise jer, hvad det er, jeg har brugt sådan cirka en halv time på her, inden jeg begyndte at optage. Jeg har nemlig synkroniseret med et par forskellige steder, så vi kan fast travel rundt i London. Ikke alle steder har jeg låst op for, men jeg har brugt sådan cirka en halv time på at unlocke, eller hvad det hedder, synkronisere med forskellige steder. Så kan jeg lige vise jer det her. Kan se, vi kan fast travel til forskellige steder nu. Som sagt, det er ikke alle steder, jeg har låst op for, men der er et par steder, hvilket er fedt. Yep. Så nu synes jeg, vi skal gå i gang med den her mission, der hedder Cable News. Nu er vi kommet i level 4. Så det kan vi sgu lige så godt gøre. Og det ser ud til, at vi skal hen til ham der med telefonen, pælene og alt det der igen. Det er nok også derfor, det hedder, hvad hedder missionen? Cable News. Det var ham der, vi satte. Vi hjalp med at sætte de der telefonen cable ting op for. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Det var også ham, der opfandt telefonen. Så det er simpelthen det, vi skal. Og jeg håber alle sammen derude, I har en dejlig, fantastisk og yderst formidabel dag. Det har jeg. Det er onsdag i dag, hvor jeg optager. Men anyway, vi går i gang med den her Sequence 4 Cable New. Ej, fuck nu af, mand. Helvede, mand. Hvorfor skulle han også lige se mig? Sådan. Sæt i gang. For dalen. Hej, Big Ben. Eller Clock Tower. Jacob, Miss Fry, how good to see you. Oh, have you seen Stalick's latest lies? Lies in a newspaper? What transpired from the new line you're establishing? Oh, the cables we ordered never arrived. And then we intercepted this. A message mentioning cargo seized at College Wharf. Then let's unseize it. Oh, wait. Another intercepted wire contained the recipe for a powerful hallucinogenic serum. I've adapted this dart mechanism to work with your bracers. Ooh. Alec, you're a genius. Well, that patently is untrue. Although I've also discovered that the serum adopts a form of a gas when subjected to heat. Just when I think you can't surpass yourself. Fit, man. I love it. Men hvad var det helt præcis vi havde fået? Locate the missing crew. Tror lige, vi låner den her så. Kan vi lige så godt. Up, up and away. Eller, go. Brug hest. Okay, the missing crew. Det vil sige, det han sagde i cutscene var. Han har aldrig fået det, han skulle bruge til sine kabler. Eller et eller andet. Skal lige se, hvad. Hvad var det helt præcis, vi havde fået, egentlig? Det var til den her, var det ikke? Det mener jeg, det var. Så i hvert fald sådan ud. Use darts on fire sources near enemies. Kill the blighters. Nå, det var så det nye, vi havde fået. Hvordan gør vi det? Var det dem her? Throwing knives. Dart. Det var det. Det vil sige, at jeg kan skyde på ilden. Eller hvad? Det var det. Det er så det nye, vi har fået. Jeg har ikke lige forstand på, hvad det var. Hallo, må jeg gerne lige komme op? Så dræber de hinanden, eller hvad? Fedt. Så er jeg fri for at gøre noget som helst. Så det var simpelthen det, vi fik af ham.
Okay. Loot the cable lines from crates. Så var der bare en kiste hernede også. Hov. Der skulle der egentlig mange enemies. Det troede jeg ikke. Jeg tager lige det der i den her kiste. Haps, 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 haps. Så sætter vi lige dem her fri. Hej venner. You are free to go. Jeg behøver egentlig ikke loot dem her, så skal jeg være helt ærlig. Hvor var det, jeg skulle? Locate the cable lines. Loot the cable lines from crates. 0 ud af 3. Og der er så en derhen, okay. I get it. I get it. Now. Der var en deromme, var der ikke? Der er nogen derhenne. Loote, loote, loote. Hvordan looter jeg? Sådan der. Det er bare cirkel, ligesom vi plejer. Oh nej. You didn't see anything. Fuck. De så mig. Jeg tror lige, jeg går herom igen. Oh. Oh. Damn. Der er en kiste mere der. Okay, jeg tror altså lige, vi tager derop. Man kan ikke se mig mere, vel? Kommer ikke herop, vel? Det gør de fandme. Stupid fucking animals. Oh my fucking god. Åh! Jeg vender bare til, indtil de ikke kan se mig mere. Det er heldigvis kun tre af de der ting, vi skal loot. Åh! De kan stadigvæk se mig. For fuck's sake. Tror jeg lige, vi tager ned igen. Jeg tror godt, folk kan se, at det er en ny session, og jeg er begyndt på nu. Det er et stykke tid, siden jeg optog sidst. Sådan. Så det er. Okay, den næste den næste kiste, den er faktisk lige nedenunder. Hvilket egentlig er fint nok. Alright. Prøv lige at bruge en af de der igen. Hallo, hallo, darts. Sådan, så kan de gå i krig med hinanden. Så kan vi sidde her og kigge på. Det er så dejligt og så hyggeligt. Så kan de rigtig slås med hinanden. Det er så fedt. Her har vi nogle throwing knives. Hov. Jeg har fandme flere af de her darts. Ej. Så dør han bare. Hvad fanden biler han sig ind, mand? Prøv lige at bruge nogle throwing knives. Ham der? Nej, det gør vi ikke. Han går væk. Det gør vi ikke alligevel med ham der. Take it, take it. Okay, jeg tror bare, vi går ned. Skulle være til at klare. Sådan. Kom nu. Heldigvis så har jeg min hjælper ved siden af mig. Loot! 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 Loot for helvede! Become anonymous. Okay, det klarer mine venner. Sådan. Cool. Mangler vi kun en. Skal lige loot ham der for at se om han har nogle ting. Han havde kun 8 pund. God dang it. Nå ja, jeg kunne egentlig skyde den her ting, og så kunne det
så er der flere af dem, der kunne blive affektet af hallo, hallo, står der. Hallucinogenic dart. Sure thing, Johnny! Hvor er den sidste henne? Den sidste. Der er i hvert fald en kiste her. Lige så godt lige loot den også. Nom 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 nom. Åh, oh, der var en hallucinogenic den de blablabla i. Det var egentlig fint. Hej med dig. What the fuck? 2 ud af 3, vi mangler stadigvæk en. Where the fuck are you? Pist væk. Ser det ud til. Eller hvad? Hvorfor er det, jeg ikke kan finde den? Hvis vi går højere op. Nej, den er pist væk. Loot the cable lines from crates. 2 ud af 3. Så vi mangler en. Jeg kan ikke se den sidste. Okay. Så må den jo være derinde i midten. Hov. Fuck, det var ikke meningen. Men ja, jeg gætter på, at den er inde i midten. Han stod bare og kiggede på os. Det er lige meget. Prøv at bruge en throwing knives. Knife på ham. Fordi hvorfor ikke? Lige så godt lege med det. Sådan. Nu med dig, skal du også have en. Det fik du. Høj, I'm so evil. Oh. Dernede. Det tog fandme en rumtid at finde den. Dernede. Der er en kran. Derhenne, der er et helix-objekt. Jeg tror, vi går i krig med dem her to. Nej. For fuck's sake. Damn it. Hvordan? Dø med dig. Tak. Heldigvis var de kun tre hernede. Hvis de var flere, så tror jeg sgu, at jeg var rimelig meget død. Alright, jeg tror lige, vi skal have det her helix. Wow. Får vi en cutscene? Det gør vi. Nå, for helvede. Jeg skal derud. Kom nu. Reach the cargo ship. Det kan jeg ikke gøre her. Svømme for helvede. Okay, det her, det er noget lort. Jeg tror, det er nemmere for mig, hvis det er at gå ind på land. Reduce distance. Jamen for helvede. Kom nu, op. Hvis jeg så kan løbe herhen af. Please. Please. Let me make it. Jeg tror, det her, det er lavt til den her mission, der skal være sådan her. Kom så. Kom nu op for helvede, Evie. Hop. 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 Fuck, man. Det her, det når vi aldrig. God dang it. Vi hopper lige alle de forkerte steder. Op. For helvede, op. Hvorfor tager det så lang tid?
Jeg kan godt lide det, de har lavet med dem, der står her på båden og falder ned. Det er så fedt. Så. Yes! Did it. We did it. Gælder det bare om at være stille. Nej. For fuck så I mig? Det er bare den her, han skal loot. Loote. Kom så. Tak. Skal lige af med dem der først. Det klarer mine venner. Elsker mine venner. Tusind tak. Elsker. Wow. I'm sure Mr. Bell will find this most interesting. What? To Bell's workshop. Holy fuck, please. Jeg er fuld. I'm drunk as fuck. Nå, men det, jeg vil jo egentlig tage det der Helix objekt. Sådan der. Nu gik det væk. Men det fik jeg jo ikke gjort så. Der kom jo ligesom den der cutscene. Nå, nu skal vi hen til ham. Jeg elsker simpelthen, at de har gjort det her med hestevognen, at man kan tage dem. Det manglede Unity, synes jeg. Så det er en god ting, de har gjort det i Syndicate. Det er jeg tilfreds med. Tak for hjælpen. Jeg skal også snart have opgraderet alle mulige af vores, hvad hedder det, tropper. Careful there, Mr. Bell. Every worthwhile endeavor is fraught with dangers, my dear friends. None more so than yours. But you have triumphed once again. How yep. do you know? We have entered the age of communication, remember? We've already received word from Greenwich that the shipment has arrived safely, thanks to you. Have you discovered what else is in that shipment? Indeed. I'm afraid that Starek's poison has found its way onto the open market. If he believes that will stop us, he is mistaken. Så det var det gift, der vi lige prøvede af. You start some fire source, og det er fucking lige meget det der. Alright. We did it.